I Odense tager skadestue sygeplejerske Pia og kolleger imod en mand, der ellers har haft en fantastisk fodboldaften på stadion, hvor OB slog Villarreal. Han har fået en del at drikke og har været så uheldig at vælte på cyklen på vej hjem. Og der var en pæn bødning på fortorvet. Og han er vågen, eller hvad? Ja. Peter? Ja, det er godt. Det er godt. Ja. Goddag, Peter. Goddag. Jeg hedder Pia og er sygeplejersk. Hej. Ved du, hvor du er kommet hen? Nej. Du er kommet ind på skadestuen. Okay. Ja. Du har været væltet på din cykel. Det kan du slet ikke huske. Nej. Det var da ubehageligt. Ja. Kan du huske, hvad du har lavet i dag? Nej. Han har slået sit hoved, og han er smurt ind i blod foran, og vi kan egentlig ikke rigtig lige se, om han er kommet alvorligt til skade, om der er nogle store flinger, der skal syes, eller der ligger noget dybere bag. Hvad er her? Okay. Hvad har du lavet? Det ved jeg ikke. Nej, kan du huske noget, eller hvad? Nej. Jeg løber lige igennem på toppen stå. Kan du vente med tæerne? Jeg får hurtigt kaldt en læge ind på stuen, så vi sammen kan vurdere patientens tilstand, og sådan lige sådan også finde ud af, om der kunne være sket noget med hans nakke. Jeg lyser lige øjnene. Kan du huske, hvor meget du har fået at drikke i dag? Nej. Var du på stadion? Ja. Det var godt nok. Kan du huske, hvad der skete på stadion? Ikke nok. Så langt så godt. Jeg holder dig lige på hovedet. Du skal bare blive liggende stille, ikke også? Det værste, der kan være sket i den her situation, er, at han har fået en blødning i hovedet, og det kan man dø af, hvis ikke der bliver reageret hurtigt på det. Altså, fat mener jo så, at der var en del blod på skadestedet, men jeg mener altså, det er fra læben der, og så har han også slået en tand ud. Indimellem ser vi patienter på samme måde som ham, der kommer ind, og min erfaring siger mig, at det er vigtigt at være meget opmærksom på de her patienter, og være omkring dem og ikke gå fra dem på stuen, fordi det kan vende lige pludselig, at patienten bliver rigtig dårlig. Du skal høre, vi vender dig lige. Peter, er du der? Ja. Det er ånden. Er du det skidt? Ja. Det er sådan en svær situation at stå i. Faktisk en farlig situation for os, som er sammen med ham, fordi vi skal hele tiden være opmærksom på, om der sker nogle ændringer i hans tilstand. Så skal vi lige have ham på siden. Kom. 1, 2, 3. Så. Vil du kaste op? Vi skal lige have noget hjælp ind. Skal du kaste mere op? Årsagen til, at han kaster op, er enten fordi han har slået sit hoved voldsomt, eller måske reaktionen på det, der er sket. Er du der, Peter? Ja. Patienten er noget konfus og desorienteret, og derfor vælger vi, at der skal køres traume på patienten. Narkosesygeplejerske Ane er blevet bippet og akut kaldt til skadestuen på Bispebjerg Hospital i København. Han trækker vejret noget hurtigt. Det må man sige. Okay, er alle klar? Vi flytter på 3. 1, 2 og 3. Sådan. Det er en ung mand, som sagtens kan trække sig vejret, men det går stærkt. Han er ikke ved bevidsthed, men han er, som vi siger, varm og tør. Er du vågen? Hej. Han svarede jo relevant. Altså. Nej. Du får lige en maske her. Træk vejret i den. Lige da jeg modtager ham i skadestuen, så tænker jeg jo kun på at få styr på den vejrtrækning. Nej, det virker ikke som om, han lige ved, hvad der foregår, hva'? Nej. Der kommer et stik hernede i din hånd. Vi er ikke helt klar over, hvorfor han ikke er ved bevidsthed, og hvorfor han trækker vejret så hurtigt. Jeg har ikke kunnet snakke med ham. Nej, men altså, man siger, så bliver han nu tilpas her i løbet af dagen og kaster op, åbenbart, og det kan sidde og sove, og så da han hustrum vil give ham deres vand, så er han ude på. Hey, er du vågen? Hvad? Prøv at trække vejret stille og roligt. Kan du det? Du er inde på skadestuen, ikke også? Vi er kun for at hjælpe dig. Er det svært for dig at få vejret? Det er lidt mystisk. Vi kan ikke rigtig finde ud af, hvad der sker med ham. Der er ikke noget, som giver rigtig mening. Normal puls. Han er ung. Han fejler normalt ikke noget og tager heller ikke nogen medicin. Det kan være angst, selvfølgelig. Han har frit luftskift på benen. Han taler ikke dansk. Nej. Vi får at vide, at han ikke taler dansk, så han kan jo ikke forstå, hvad vi siger. Og så får vi selvfølgelig de pårørende ind. Sani? Tak, når mere der galkar, når mere nalle. Sani? Det er først, da vi får pårørende ind,
at vi får at vide, at han derhjemme har klaget over smerter i brystet. Prøv at spørge, om han har ondt nogen steder. Jeg spørger ind til, om han har fortalt, om han har ondt ud i armen eksempelvis. Det er et klassisk tegn på mænd, som har udviklet en blodprop i hjertet. Ja, han har ondt. Det har han, ja. Det er selvfølgelig meget alvorligt, og det tager vi meget seriøst. Så han får taget et EKG, og han får også taget en del blodprøver herunder hjerteenzymer. Left, right. Ja. Hen ad vejen, så falder den unge mand her mere og mere til ro. Han begynder at trække vejret mere roligt. Han bliver mere fokuseret i sit blik, kigger også på mig, når jeg taler til ham. For mig er det et rigtig godt tegn. Det ser fint ud. Ja. Patienten her kommer videre til en anden afdeling, hvor de observerer ham. Min funktion slutter i det øjeblik, at vi vurderer ham til at være stabil. Paramediciner Susanne er på vagt i Sønderborg. Jeg får en melding, og den lyder på, at det er en 6-årig pige, som er faldet ned og slået sit hoved, og det er sket på hendes skole. Turen er kommet ind fra 112, så man kører lidt. Det vil sige, at vi skal køre med udrykning. Og så i og med, at det drejer sig om et barn, så skynder jeg mig selvfølgelig at køre til adressen. Tak for det. Da jeg ankommer til skolen, er der en, der lige viser vej, og jeg bliver vist ind på lærerværelset, hvor de er i gang med at lægge den lille pige her på spejlbordet. Min ene kollega står og holder hendes hoved, og jeg kan se, at hun er rigtig bange, og hun er rigtig ked af det. Hun begynder at blive lidt panisk. Så vælger jeg at bruge tiden på at få hende til at falde til ro. Nu skal du høre. Nu, du skal med en tur på sygehuset lige. Ja. Skal vi lige have kigget, ikke? Hvor gør det ondt hen? Det går ondt i min nakke. I nakken? Hele vejen ned i ryggen også? Eller kun heroppe i nakken? Nakken. I nakken kun? Her, hvor jeg rører? Nej. Længere. Længere inde i nakken? Ja. Har du også ondt i hovedet? Nej. Ja. Du klarer det rigtig flot, ikke? Det er rigtig vigtigt. Skal jeg besvimes? Nej, det skal du ikke. Du skal ikke besvimes eller noget, vel? Du klarer det så fint. Ja. Hun faldt ned fra et betonrør og faldet cirka en meter ned på noget beton og klager sig efterfølgende over, at hun har rigtig ondt i baghovedet, men også i nakken. Min kollega er i gang med at spænde hende fast på spejlbordet, som vi gør i de tilfælde, hvor folk er kommet til skade og har ondt i nakken og ryggen. Spænder han lige sådan nogle seler på, så du ligger fast på det bræt her, ikke også? Du skal ikke blive bange, vel? Okay? Ja, du klarer det rigtig flot, ikke? Ja. Så han sætter lige sådan nogle seler på dig. Og så lægger vi sådan nogle tæpper her, ikke også? Er det i orden? Ja. Godt. Skal du selv prøve at fortælle, hvad der skete? Nej, jeg kan ikke. Ved I ikke, hvad der skete? Ved du det ikke? Hvad er det sidste, du kan huske? Var du ude at lege? Nej. Nej. Hvor faldt du ned hen? Det kan indenfor? Jeg ikke. Nej, eller? Det ved jeg ikke noget. Det ved du ikke noget om? Hun kan huske, hvad hun hed og sådan nogle andre relevante ting, men hun kan slet ikke huske, hvorfor hun ligger her og hvorfor hun har ondt i hovedet.